Julemysteriet, skrevet af Justein Gaarder, oplæst af Richard F. Jacobsen. 5. december. Tider skal komme, tider skal henrulle, og slægt skal følge slægters gang. Den 5. december var en lørdag. Så plejede mor og far at sove længe, og Joachim vågnede ved syvtiden som sædvanligt. Han satte sig op i sengen og studerede det store billede uden på kalenderen. Først nu opdagede han, at en af hyrderne holdt en hyrdestav i hånden. Præcis som hyrden Joshua gjorde det. Hvorfor havde han ikke lagt mærke til det tidligere? Hver gang han så på den magiske julekalender, opdagede han noget nyt. Men der kunne vel ikke pludselig være mere at se på? Vil det ikke være det rene magi? Joachim trak vejret dybt og blev siddende helt stiv af forundring. Måske var det netop det, der gjorde den gamle julekalender magisk. Billedet udenpå var aldrig blevet tegnet helt færdigt, men det, der manglede, det tegnede billedet af sig selv efterhånden, som nogen åbnede lågerne og læste de små sedler. Var det virkelig muligt at lave sådan en tegning? Joachim vidste, at en bolle ikke var helt færdig, før den ganske af sig selv havde stået og hævet. Først på pladen, og så inde i ovnen. Han vidste, at det havde noget med gær at gøre, for Joachim havde så mange gange hjulpet mor og far med at bage boller. Og da han var mindre, havde han troet, at de små børn i morens mave, det var sådan nogle små runde dejklumper. Var hele verden i virkeligheden ikke en magisk tegning, som tegnede sig selv? For verden forandrede sig hele tiden. Den blev aldrig helt færdig. Joachim blev siddende endnu mere stiv, både i blikket, som var rettet mod den magiske julekalender, og i resten af kroppen. Hvis Gud havde lavet en hel verden, som i hver eneste krinkelkrog kunne skabe sig selv, skulle Gud så ikke kunne lave et billede, som skabte sig selv lige for øjnene af dem, som så på det? Først nu trak han vejret. Han var ikke i tvivl om, at hyrden på billedet var den samme hyrde, som Elisabeth havde mødt på vej til Bethlehem. Spørgsmålet var bare, om han havde holdt en hyrdestav i hånden, da Joachim fik kalenderen hos boghandleren. Det ville han måske aldrig få svar på. Men under alle omstændigheder var det en raffineret tegning, for der var hele tiden noget nyt at opdage. Alene det her var lige så raffineret som hele resten af julekalenderen. Han kiggede også på de små billeder inde i kalenderen. Først var der et billede af Elisabeth og bjællelammet i varehuset. Så kom billedet af englen i skoven, veteranbilen og hyrden med staven. Joachim åbnede lågen med femtallet på. I dag var der et billede af en robåd. Og i båden sad en hyrde, en engel, en lille pige og nogle får. Joachim vidste, hvem de var, men han var mest interesseret i de tynde papirer. Han foldede papiret ud og læste det, der stod på arket. Elisabeth, lammet, englen, fåret og hyrden farer gennem Sverige på grusveje og af græsklædte vognspor, mellem gule marker og gennem tætte skove, lige til de ser ud over en lille by ved havet. Det blæser så voldsomt ind fra havet, at bølgerne slår op over kajen. Langt ude på havet får de øje på en skude med tre høje master. Og i udkanten af byen ligger der et stort slot. Vi er i Halland, sagde englen i Firiel. Byen hedder Halmstad, og bølgerne slår ind ude fra Kattegat. Uret viser, at der er gået 1789 år, siden Jesus blev født.
Er vi stadig i Sverige? Spurgte Elisabeth. Efiel nikkede. Men det er ikke så længe siden, at det var en del af Danmark. Hyrden Joshua sagde, at de måtte skynde sig videre, og nu stormede de afsted gennem et landskab, som blev fladere og fladere, jo længere de kom mod syd. Mellem græsmarker og enge bredte landskabet sig med små landsbyer, med en lille kirke og nogle få huse. De for gennem en tæt skov. Her standsede hyrden Joshua og knælede under et birketræ. Han havde fundet et får, som var fanget i en fælde. Fælden var nok lagt ud for en hare eller en rev, sagde han. Han løsnede en snor rundt om fårets ene ben og fortsatte. Men nu skal fåret med os til Bethlehem. Englene Firiel nikkede beslutsomt. For også det er en af vore. Og det var, som om fåret svarede. Mæ, sagde det. Mæ! Afsted igen, lammet og de to får forrest, hyrden bagefter, Elisabeth og englen Efiriel til sidst. De tog ind til en by og standsede foran en gammel kirke med to høje tårne over indgangen. Englen fortalte, at de var i Skåne, at byen hed Lund, og at den store kirke var en gammel domkirke. Han så på sit engleur. Klokken er 1745. Den stolte katedral har stået her i mange, mange hundrede år. Over hele verden er der bygget kirker og katedraler, og begyndelsen til alt dette var det lille Jesusbarn, som blev født i Bethlehem. Det er, som når et eneste lille frø lægges i jorden og bliver til en hel mark. Den himmelske herlighed spreder sig nemlig ganske lidt. Elisabeth undrede sig over, de englen havde sagt. Skal vi ikke gå derind? Spurgte hun. Englen nikkede, og de gik ind i den store kirke. Fårene først, hyrden bagefter, og Elisabeth Hansen efter hyrden. Derinde hørte Elisabeth det smukkeste, hun nogensinde havde hørt. Ned fra det store orgel brusede toner så smukke og så mægtige, at hun fik tårer i øjnene. Og da englen så det, så sagde han, ja, græd du kun, mit barn. Den vidunderlige musik er lavet af Johann Sebastian Bach. Han lever i Tyskland på denne tid, men hans musik bliver spredt ud over hele Europa. Det er der ingen grund til at undre sig over, for hans musik er som en lille fli af den himmelske herlighed. Det eneste, som forstyrrede musikken, var to får, som brægede, og et lam, som vimsede omkring, så det ringlede sprødt fra den vilde bjælle. En sortklædt mand kom gående ned gennem kirkekoret. Det var præsten. Ud med jer, sagde han bredt. Domkirken i Lund er ikke en simpel forestald. Og da trådte englen Efiriel frem foran præsten. Han slog sine vinger ud og sagde. Pastoren skal ikke blive forskrækket, men han skal heller ikke glemme, at Jesus blev født i en stald. Han bliver også kaldt for den gode hyrde. Præsten standsede på stedet, for selvom han var præst i en meget gammel domkirke, så var han ikke vant til at se engle og sådan noget. Han faldt på knæ og foldede sine hænder. Ære være Gud i det højeste, udbrød han. De lod ham ligge sådan. Englen gjorde tegn til, at de skulle trække sig tilbage. Sådan øjeblikke bør aldrig vare for længe, sagde han. Måske skriver han en rapport til biskoppen. Så dysses det hele ned, eller der begynder at basere rygter om underet i Lund. Under alle omstændigheder burde biskoppen minde pastoren om, at ordet pastor
betyder forhyrde, hverken mere eller mindre. Joshua bankede sin stav mod kirkens mur. Til Bethlehem! Til Bethlehem! Og de for gennem en stor park med hundredvis af fugle. Og der kom et par soldater ridende lige imod dem, og da de fik øje på det sære optog, der råbte de, Stans! Og de galopperede hen mod dem. Men i samme øjeblik, de bøjede sig ned for at få fat i hyrden Joshua, var de væk som dug for solen. Elisabeth måbede, for de befandt sig på et nøjagtigt samme sted, som da soldaterne kom ridende. De er pist væk, udbrød hun. Englen lå en perlende latter. På en måde, ja. Men det var os, som forsvandt for dem. Måske blev de så bange, da de opdagede det, at de faldt af deres heste. Elisabeth var stadig forbavset, og nu måtte Efiel igen forklare, hvordan de rejste. Vi rejser to forskellige veje på én gang. Den ene rejse går mod syd på kortet til byen Bethlehem i Judæa. Den anden vej går gennem historien til Davids by på den tid, da Jesus blev født. Det er en ganske usædvanlig måde at rejse på, og mange vil sige helt umulig. Men ingenting er umuligt for Gud. For tider skal komme, tider skal henrulle, slægt skal følge slægters gang. Men vejen til Bethlehem er præcis den samme. Elisabeth lyttede forundret til englens ord og gemte dem i sit hjerte. Det gør det også nemt at undgå alle former for fare, fortsatte Joshua. Kan vi ikke slippe fri fra vristende præster og vrede soldater ved at gå et skridt til siden, så kan vi i stedet gå et skridt tilbage i tiden. Bare et kvarter eller en halv time vil være nok. Med de ord var de på vej igen. De passerede store marker og små landsbyer, og snart kunne de skimte havet i det fjerne. Kort tid efter stod de på en øde strand. Det er Øresund, sagde Efiel. Uret viser, at det er 1703 år efter Jesu fødsel. Vi må skynde os at komme over til Danmark, før 1600-tallet er forbi. Her ligger en robåd, forkyndte Joshua et stykke væk. De kravlede ombord i båden. Forne først. Elisabeth og Efiel bagefter, og hyrden Joshua skubbede båden fra land og hoppede ombord i sidste øjeblik. Englen Efiel roede, og det gjorde han så voldsomt, at skummet fossede op om borgen. Båden gyngede på bølgerne, så det ringlede iltert fra lammens bille under hele overfarten. Joshua sad bagerst i båden, og pludselig pegede han frem foran sig og sagde, Nu kan jeg se Danmark. Nu kan jeg se Danmark. Joachim syntes også, at han kunne se lidt af Danmark, men det var jo bare inde i hovedet. Det var underligt, at Elisabeth kunne rejse bagud i tiden. Det var også underligt at tænke på, at det var 2000 år siden, at Jesus blev født. Men fortællingerne om Jesus havde rejst gennem alle 2000 år, så Joachim også havde hørt om ham. Elisabeth rejste på en måde den anden vej. Hvordan var det muligt? Da mor og far stod op, skulle de se, hvad det var for en billede i julekalenderen. Joachim pegede på båden med Elisabeth og Efiel og Joshua de tre får, men han sagde ikke noget om det. Der var sket i den store park. Han fortalte heller ikke, de havde besøgt domkirken i Lund. Så de bare begyndte at spørge ham, hvorfra han vidste, hvad en domkirke var. Og Joachim havde jo besluttet sig for ikke at snakke om sedlerne i kalenderen. Han havde gemt dem i det hemmelige skrin, som mormor havde købt i Polen. Efter morgenmaden tog de til byen for at købe julegaver.
Nogle pakker skulle sendes til Trondheim, og andre længere mod syd i landet, så det galt om at være tidlig ude. De gik ind i det store varehus, og i legetøjsafdelingen på første sal, der kom Joachim til at tænke på Elisabeth fra den magiske julekalender. Kunne det være i denne forretning, hun pludselig var begyndt at løbe efter pjællelammet? Der var i hvert fald en gammel rulletrappe her. Men var det ikke meget længe siden, at Elisabeth var stukket af efter det lam, som ikke orkede at høre på alle kasseapparaterne? Han så op på mor. Den her forretning er sikkert 40 år gammel. Hun så underligt på ham. Den er såmænd nok endnu ældre, sagde hun bare. Ja, så fik han det at vide. Måske var det herfra, Elisabeth og bjællelammet var stukket af. Han kunne godt forstå, hvorfor. Joachim kunne heller ikke lide at handle i store forretninger, og nu begyndte han at blive rigtig irriteret på grund af den anmasende lyd fra alle kasseapparaterne. Lørdagen føltes ekstra lang, fordi han hele tiden tænkte på, hvad der ville ske, når Elisabeth og englene Firiel kom til Danmark. Endnu værre blev det, da han skulle i seng. Så kom han jo til at ligge lige under den magiske julekalender, som stadig var propfuld af hemmeligheder. At sove så tæt på alle hemmelighederne var næsten som at bo i en chokoladebutik uden at få lov til at smage et eneste lille stykke chokolade.